Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbærs, min kanal, velkommen til. Jeg står og skal til at fodre min hund, og jeg vil gerne vise, hvad det egentlig er, det går ud på, fordi jeg snakkede om det før. Noget med mentalitetstræthed og noget. Og jeg har købt sådan en tæp her til min hund. Fordi så kan du gennem godbideren deri, sådan hister her og sådan noget, og få den til at træne efter, hvad du nu har lyst til. Og vi bruger meget den her til at fodre hende i. Mit ego, til at fodre min hund i. Med. Så den der, jeg viser lige om lidt. Men først og fremmest, så skal jeg lige have den her kasse her, herover. Nu er det ikke fordi, jeg spiser meget matadormix, det skal du ikke tro. Men jeg kan godt lide den. Det er noget af det nede fra Tyskland. Tyskland, ja. Godt. Jeg vægter hendes mad. Det her, det er hvad hun er født og vokset op med. Og jeg vil gerne gå fra det. Så jeg har puttet den her spand her ned i. Men man kan ikke bare skifte hundemad sådan der. Det skal gerne gøres over stille og roligt over tid. Og det gør man så ved at stille og roligt øge mængden af mad, til den til sidst overtager den anden mængdes madsplads. Hun skal have 105 gram om dagen. Det er delt op i tre måltider af 33 gram. Jeg har så øget mængden af mad, fordi hun er blevet lidt større, hun er blevet lidt ældre og så videre og så videre. Så nu giver jeg hende, jeg startede på 5 gram af det her. Det her. Det putter vi så herover på vægten her. Så sender vi lige vægten dut. Sådan der. Og så flytter jeg lige den der ind på. Og så får hun 10 gram af det her nu. Det bliver så 11. Det går nok. Og så skal hun så have, jeg er oppe på 45 gram i alt, fordi jeg fornemmer lidt hendes ribben igennem alt det hår, hun render rundt med. Så det har vi det ikke godt med. Så det skal hun skal lige have sådan en god portion, der hedder 45. Sådan der. 45, 47. Den hopper og danser lidt. Der var også på et tidspunkt, der havde svært ved at finde tallet 40. Det blev 39 eller 41. Den vil bare ikke tage 40. Og så på med låget igen. Og så bruger jeg sådan set det glas der også. Fordi jeg tænkte, sådan her. Så er det jo delt op. Det nye i bunden og det andet her i toppen, ikke? Så derfor så tænker jeg, så kører vi lige sådan her, lidt frem og tilbage her. Nu plejer jeg som regel bare at tage det, og så putter jeg glassene mod hinanden, og så gør det nærmest til sådan en form for shake. Men, ja. Eller hvor søren reagerer hun ikke på dem? Så, vi ruster lige lidt mere her. Det kan faktisk godt være, at jeg er sej nok til det her. Vejer. Sådan der, så er det rystet godt sammen. Så over med spanden igen. Hun føler mig troligt, der var med. Hun ved der er fod. Så tager vi simpelthen, jeg tror lige jeg trækker modden herover, fordi der er lys herover. Vi kan selvfølgelig også prøve sådan der. Det er jo sparringstider. Vi har jo noget med, jeg bruger gas, så det koster kassen på grund af Rusland. Og vi er i gang med at skal til at skifte til fjernvarme i mit nabolag. Så det må vi se, hvad delen det æbber ud i. Men det koster også penge, så der skal spares. Nå, ryst her. Og hun får ikke alle grammene på én gang, fordi 40, det giver hende ikke nogen udfordring. Fordi så er det lige meget, hvor hun stikker snuden ned, så der med. Så jeg gør sådan cirka sådan der halvering, ikke? Og så tager vi simpelthen lige og får det her godt ned i tæppet. Det kan godt være, at det tager lidt tid, men din hund tager også lidt tid om at finde det, og det er god motivering og noget til hende. Til din hund, og min hund, og deres hund, og vores hund, og alles hund. Det er en mega god idé, det her. Så det skal bare godt ned i, og når det så er godt ned i, så serverer man simpelthen det for dem. Fordi så får de aktiveret deres snudeskaft. De får øvelse i at finde ting. Det er så godt, det her. Har jeg gjort, hvad jeg kan for at skjule maden? Det gik så lidt i ged, fordi jeg trak op i den. Så næste trin, det er, at hun skal have den serveret.
Men der er nogen, der siger, at det ikke er en god idé at lade hunden spise først. Og det kan man så tage, som man vil. Jeg har jo stadigvæk en ration til at være over i... stadigvæk en ration til at være over i glasset. Så det vil sige, at hun kan stadigvæk få noget at spise. Der er nogen, der siger, at mennesket skal spise først. Fordi at vi er lederen, og vi er ditten, og vi er datten. Og det her, det er for at gøre det lidt mere interessant, end bare at dumpe det ned i en skål. Så det er sådan, jeg fodrer min hund. Det vil jeg så vise dig nu. Så. Ja, det smager godt. Ja, det er guft, nam nam. Dygtig pige. Dygtig pige. Der kan man virkelig høre, hvordan hun arbejder for at finde sin føde. Det er lige præcis det, der skal til. Man kan selvfølgelig servere den, når man vil. Nu stod jeg og snakkede om det der med, nogle mennesker mener, at man skal spise først, og så får hunden. Fordi det har noget med rangorden, hierarki og så videre. Det gør jeg ikke i. Altså, sætter man på hende, så ved hun, hvem der er størst. Hun får portion nummer 2. Ligesom jeg skal til at spise. Som regel. Så det går fint. Så får hun lige aktiveret, og så får hun lige lagt maven bunden, og så får hun omgang nummer 2. Og det er simpelthen måden, jeg fodrer min hund på. Så ved du det. Jeg synes bare, du skulle vide det. Og det er godt for den der, det gør dem mentalt trætte, og det er godt for den der, det styrker deres snusesanser og deres egenskaber på næsechirpen. Yep. Det var sådan set bare det, jeg ville. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.